Det var bare Hej og velkommen til Lemvig Gymnasium. Dette er en speciel film til specielt første og anden gear i hvordan man skal opføre sig efter et vist udskrevet reglement her på Lemvig Gymnasium. Som I nok alle sammen ved, så er vi her på gymnasiet kendt for, at der skal være plads til os alle sammen. Lige meget hvor klamme vi er. Plads der er klamme vi er, så vil jeg fylde 3 pladser. Seriøst. Så klammer jeg. Jeg er fucking glad. Men ja, vi håber vi i hvert fald, at I vil nyde filmen. Så skulle der nødt ske nogle fejltagelser fremover. Jeg er bare så god. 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 Læg dig ned. Jeg ved, at jeg er herre, hammer fed, og du forstår nøjagtigt, hvad jeg mener, når jeg giver et skår. En gyngetur i mit dynevår fra tidlig morgen til klokken 7. Jeg er byens bedste trussetyv. Det er der i hvert fald mange, der siger. Jeg er bare så god. Spørg nogle af pigerne. Ej, 2 flotte fyre. De er rigtig flotte. 2 flotte tredje gear. Nej, hvor er de lækre. Hvad er det, der går nede bagved? Det er en første gear. Er det en første gear? De åbner ikke selv døren nu, gør de det? De går med 12-tallet. De skal ikke selv åbne døren. Der kommer hun, hun kommer. Der er sat med fart på. Øj, hvor er det godt. Sådan. I mål med dem. Det er helt sikkert, da. Jeg er bare så god. Jeg er bare så god. Han ser da stjålet ud. Hvad er det, han laver? Det er en presset mand i mine øjne. Hold jer for øjnene, tøser. Nej, hvad sker der herovre? Hvad gør han? Hvad vil du have gjort i sådan en situation? Jeg ved det ikke. Jeg vil have ringet til en første gear. Ja, selvfølgelig en tøs, ikke? Selvfølgelig en tøs. Hun tager den. Hvad gør hun? Hun makker ret. Hun kommer der. Hun kommer i løb. Der er godt nok fart i det sving der. Hun har ikke engang hjelm på. Øj. Og den er foldet. Det er helt sikkert, da. Jeg er bare så god. Jeg er bare så god. Her har vi jo det bløde område. Det er blevet område, ja. Det er et lækkert sted. Ja, kun for tredje gear. Kun for tredje gear. Ja. Men hvad er det? Hvad sker der der? Det er det første gear. Det er en tøs, der ikke er en dag over 15. Hun er ikke en dag over 15. Det kan vi se. Nej. Det stråler ud af det. Men Det er helt forkert. Hvad laver hun? Hun trækker ikke en mine. Nej. Hun bliver ved. Nu sker der noget. Hvad er det, siger? Så starter balladen, det kan jeg godt. Føj. Slipper hun ikke ustraffet fra dig. Ja, føj. Ja. Alle. Så er der fandme fart på. Væk. Og så er der plads til de voksne. Hvor skal hun hen? Hun skal måske lige en tur ned på Halvdåret. halvdåret. Til førstgærende. Sådan. Der sidder hun jo fint, hva? På sin plads, På sin pind, som man siger. som man siger. Ja. Laver sin lektier. Den er godkendt, den der. Den er godkendt. Det er helt sikkert, da. Jeg er bare så god. Jeg er bare så god. Det er jo en første der sidder og laver lektier. Ja. Det er ikke møg, hun sidder og har gang i. Der kommer en bog. Nej, selvfølgelig ikke. Ja. Og bum lektier til hende. Ja, det er I jo... gang. Hvad er det? Og lige lidt mere. Ja, det kan man Have sige. begge hænder i gang, kan man sige. God tur. Det er helt sikkert, da. Jeg er bare så god. Jeg er bare så god. Jeg er bare så god. Læg dig ned. Jeg ved, at jeg er herre, hammer fed, og du forstår nøjagtigt, hvad jeg mener, når jeg giver et skår. En gyngetur i mit dynevår fra tidlig morgen til klokken 7. Jeg er byens bedste trussetyv. Det er der i hvert fald mange, der siger. Jeg er bare så god. Spørg nogle af pigerne.